Jeg har en frygtelig nyhed. Jeg synes, at 2016, det var ikke lige det bedste år for mig. Jeg kunne godt have gjort det meget bedre. Men jeg var fandme på Wikipedia. Men det er så her, det sørgelige er sket. I 2016, hvis man søgte på Holsted, så kunne man se mig. Jeg var i kategorien kendte, som er født og opvokset i Holsted. Men jeg er der ikke mere. Selvom jeg er Holsted lige nu. Jeg troede, Wikipedia og jeg, vi var sindssygt gode venner. Jeg har hjulpet den, Vicky, som jeg kalder ham, har hjulpet mig igennem folkeskolen. Og det værste er, jeg kan ikke bevise det. Der er ikke nogen beviser. Jeg kan lige prøve at vise jer det her. Sådan der. Jeg har ikke nogen beviser, fordi at jeg havde et billede af det engang. Men nu er det væk. Jeg aner ikke, hvor det er henne. Jeg har smidt det væk. Mit eneste bevismateriale på, at jeg har været der. Som I kan se, mega OG by. Der bor ca. 3.000 mennesker. Wow. Vi har et flot billede af centralhotellet her. Pisseflot. Prøv at se, hvor meget der står her. Historie. Masser af historie. Erhverv. Danish Crown. Det ligger også her. Det er rigtigt. På 6 år er der kommet 40 mennesker til Holsted. Fuck, det er ingenting. Men det er lige meget, det er ikke det, vi skal ud på nu. Vi skal finde ud af, hvad fanden der er sket. Hvorfor er jeg ikke på Wiki mere? Men lige her under befolkning. Hvis vi lige ruller lidt ned. Hvor fanden er jeg? Hvor fanden er jeg? Okay, hvem er ellers på Wiki? Trine Gadeberg. Det er fint nok. Og så er der også hende, der har været med i den der, Nissernes Ø, den der juleklænder. Jeg dykkede det røve meget. Faktisk lige en grinere ting. Trine Gadeberg, hun er her på Holsted, og hun kom på et tidspunkt i besøg på vores folkeskole. Lige præcis den dag, hvor jeg lige pludselig var rigtig syg. Og når man er fra Holsted af, så møder man ikke nogen kendte mennesker overhovedet. Så det, der kom en hen på vores skole, var det sygeste. Men i hvert fald, så har jeg stået herinde. Ved I hvad? Det er lige gået op for mig, at der er kommet flere ind. Der er fandme kommet flere kendte mennesker, som er født og opvokset i Holsted, ind. Fordi at sidst, der var Trine Gadeberg der, og så var der en anden forfatter. Det var de to, og så var jeg, og så en, der hedder Rasmus. Rasmus er ikke gået i folkeskole, men han er sådan en speedway-kører, han er ret syg. Den eneste grund til, at han får lov til at være herinde, det var fordi, han sagde i folkeskolen på et tidspunkt, at jeg havde noget sejt hår. Så den godkender jeg. Rasmus, kom ind. Skynd dig. Vi skal finde ud af, hvad fanden der er sket med vores Wiki. Holsted er min hjemby. Jeg er stolt af, hvor jeg kommer fra. Hvorfor er jeg fjernet? Hvad gør man? Kan man skrive en klage? Hvorfor har I fjernet mig? Hjemmeside. Jeg har fandme en hjemmeside. Er inde på Splace Wiki, det håber jeg. Stubbeluk også en YouTube-kanal drevet af Christian Kuhlenbach. Han har lidt over 153.000 abonnenter. Han har lidt over sådan. Rasmus Brohave, ja selvfølgelig. Morten, han har også en voldlang en. Lasse Vestergaard, Christine, Lou, Julia, Armin. Vi er herinde. Hvorfor fanden? Hvordan får jeg nu en god start på 2017? Holsted, fortæl mig det, siden I har valgt at fjerne mig. Og hvad skal jeg overhovedet gøre for at komme tilbage? Bubber. Sådan. Velkommen til, Bubber. Tak skal du have. Velkommen i Splay-studiet, som vi optager herfra. Det er den varme stue. Du har simpelthen spørgsmål med. Hvordan fanden er der havnet et blad herinde? Bruger du ikke den her? Der er mange mennesker. Shit. I skulderen. Fuck ja. Gik ned. Ja. Så jeg hoppede lige ud. Det er jo det. Ja. Og så ind i midten. Ind i midten med den. Bum! Lykkes. Hvad siger I til det?
Jeg er simpelthen blevet tatoveret på ben, og hvis I har set mit Instagram-billede, så vidste I det faktisk godt. Fuck, jeg troede ikke, det ville være så akavet. Jamen, det var vildt. Jamen, det var det. Her til Frederiks fest. Ja? Jeg kommer lige til at tænke på det, vi snakkede om. Så du har ingen idé, hvad jeg snakker om. Nej, har jeg gjort noget, eller? Nej, overhovedet ikke. Du sagde bare en ting til mig, som der betød rigtig meget for mig, men hvis det... Det var også fordi, at du var her næste måned, der havde vi aftalt, at du kunne lave det der shout-out til mig. Jeg synes bare lidt, det var sjovt, at jeg bare lige pludselig var væk fra sådan Wikipedia i Holsted. Ikke fordi det betyder sindssygt meget overhovedet, det er bare sådan, det er bare min hjemby. Det kan godt være, når man lige pludselig er 70 eller 80 og tænker, nu vil jeg fandme slå mig ned et godt sted. Så kan det godt være, at det bliver Holsted. Hvem ved aldrig? Men i hvert fald, jeg følte bare lige for at lave... Hold nu kæft, stol. Men i hvert fald, jeg følte bare lige for at lave et lidt anderledes video, end jeg plejer at gøre. Så det håber jeg, I har lyst til at se... Hvad? Fanden mener jeg? Men i hvert fald, tusind tak, hvis du er med. Jeg håber, I har det sindssygt godt alle sammen, og så ses vi næste gang. Jeg ramte min Mac. Ah, lort. Ej, shit.